Hej. Matematik, og i dag skal vi kigge på plusstykker. Det er sommer, og det er varmt. Og her har vi en isbutik, og vi alle sammen elsker selvfølgelig is. Dig og din kammerat skal have 2 vaffelis med kugler i. Din kammerat får så en is med 2 kugler i. Og du selv får en is med 3 kugler i. Hvor mange kugler har dig og din kammerat så fået i alt? Så regnestykket kommer til at se sådan ud. 2 plus 3 lige med 5 iskugler. Og hvis man sætter det hele sammen til en stor is, så får man en kæmpe is med hele 5 kugler i. Værsgo og spis.